Vi skal bruge følgende: en skruetrækker og en ventilator. Vigtigt: sluk altid for strømmen og fjern kabel fra pilleovnen. Skru skruerne fra sidepladen af. Fjern skruerne fra den ene side af bagpladen eller eventuelt begge sider. Bøj bagpladen ud, og hvis der ikke er plads, skal du tage hele bagpladen ud og lade det ligge på røgrøret. Tag de to strømkabler af. Skru de to skruer af i den side, hvor ingen motor er. Og i den anden side med motor, og mens du gør det, hold hånden under ventilatoren. Træk ventilator stille og roligt ud. Indsæt den nye ventilator på samme måde og vær forsigtig med dette. Monter de to skruer i den side, hvor motor er. Monter de to skruer i den anden side. Sæt de to ledninger på igen, og det er lige meget hvilken ledning til hvilket stik. Færdig. Er man utryg ved at skulle skifte en ventilator, spørg eller få hjælp af en fagmand.